Jeg vil fortælle lidt om Israel i dag. Jeg håber, I kan se os jer, der sidder herovre for løvhytten. Jeg vil fortælle lidt nationalt, lidt politisk, lidt om opfindelser og lidt om Israel og Danmark. Yes. Men lige lidt politisk baggrund. Ved det seneste valg i Israel, så kom man ud i tre runder. Og det gjorde man, fordi man ikke kunne blive enige om, hvem skal bestemme Israel. Vi synes nogle gange, når vi har valgt i Danmark, at det er lidt voldsomt, at vi kan have nogle små partier og noget. Vi har måske op til 9-10 partier, vi kan stemme på i Danmark. Men jeg kan fortælle, at ved det seneste israelske valg, så havde de 14 store partier og 30 små partier. Og så har de en spærregrænse, der er højere end vores 2%, den er 3,25. Men i maj 20, altså det her forår, så kom der efter mange måneders forhandlinger en ny israelsk regering, og det er Israels regering nummer 35. Den er kæmpestor, det betyder, at der er 33 ministre, og der er 16 viceministre, og det er altså ud af Knessets 120 parlamentsmedlemmer. Den har aldrig været så stor før. Og regeringen, som er lavet nu, den har et flertal på 73. Og når der er 120, så er det bare 61, man skal have. Så det er altså en flertalsregering, og det kan de jo glæde sig over. Og det, I ser på billedet, det er til venstre ham, der hedder Benny Gantz og Netanyahu. Og det meget specielle, det var, at de aftalte, at de begge to skulle være premierminister. Og det gør de ved, at Netanyahu til højre, han er de første 18 måneder, og så de næste 18 måneder er det Benny Gantz. Så når vi lige nu hører premierministeren Netanyahu, så er det altså kun de 18 måneder fra maj og så frem. Og så er det valgt, at det skal være en 3-års regering, på grund af, at der var så lange forhandlinger, så om 3 år har vi valgt Israel igen. Og nu skal vi altså se på, med baggrund i den her kompleksitet og den her sammensætning, hvorfor Israel, hvorfor der er grund til at bede, også hvorfor der er grund til at takke for Israel og for dets ledere. Som Christina nævnte, så kan vi se, at corona det lukker Israel ned den 18. i 9. Det var i går kl. 14. Der gik de her nye restriktioner i gang. De seneste tal, jeg kunne finde, viste, at der var tirsdag var der 5.500 nye smittede. Onsdag var der ca. 4.500 nye smittede. Og det betyder, at næsten 2% af alle israelere har været smittet med corona. Ja, lige nu så har man 172.000, der har været testet positiv i Israel. Det er ret meget, og lige nu er 45.000 syge af det. Og det, der også skal siges, som måske ikke bliver sagt så højt endda, det er, at der er særligt to grupper i Israel, der er meget smittet med corona. Det er de ortodokse jøder, og det er arabere. De står for over halvdelen af alle smittede. Og en af de store grunde til det, det er faktisk, at de har holdt, som de plejer, uden sikkerhedsanvisninger, nogle kæmpe bryllupper i sommer. Israel lukker ned i foråret som et af de første lande, og der gik det faktisk godt. Men så er der nogle store grupper her, som ikke har fulgt de anvisninger, der har været. Og det gør så, at landet lukker ned nu for anden gang som det første. Og det, der er jo specielt, som Christine også nævnte, det er, at det er lige oven i det jødiske nytår, det er lige oven i Yom Kippur, og det er lige oven i løvehyttefesten. Tre store festligheder i Israel. Og Israels præsident Rivlin, han undskyldte, og det er ret sjældent, men han undskyldte onsdag en direkte tv-tale for håndtering af det her. Det hører man ikke så tit. Og reglerne er altså også, som vi hørte, det her med 500 meter fra hjemmet, og så en del andre restriktioner. Det, der rammer Israel, og det er også det, at billedet bliver lidt komplekst, der er jo nogle områder, der går det godt i Israel, og så er der andre, hvor det ikke går så godt. I forhold til det her, så går det ikke så godt. Finansministeren han har beregnet på det, han siger, at det her det kommer til at koste Israel 12 milliarder kroner og lukke ned i 3 uger bare. Og faktisk har 1 million israeler mistet jobbet på grund af det her. Og de 600.000 er endnu ikke job af dem, som har mistet det. Så det er altså en her og nu status i Israel. Hvis vi kigger en lille smule ud af verden, så sker der faktisk nogle vældig interessante storpolitiske ting. I har måske hørt lidt om Israel og Bahrain og Emiraterne. I august
altså for en måned siden, nu her, så normaliserede de Forenede Arabiske Emirater de diplomatiske forbindelser til Israel. Og det betyder altså, mens man har coronakrise, mens man har alle mulige andre ting, man skal håndtere, så sker der heldigvis også nogle forhandlinger, som vi også husker at bede for. Og på billedet her, så ser vi lidt i midten til venstre, det er måske lidt svært at se, ham der hedder Jared Kushner, som er Trumps svigersøn, som har rejst rundt til mange af de her lande og holdt de her møder. Og det er så lykkedes ham og som forhandler at skabe den her fred med de her folk. Så i august så fik vi altså en normalisering i forbindelserne med emiraterne og her for få dage siden med Bahrain også, altså i september. Og det, der er fantastisk med det her, hvis vi skal se det lidt større perspektiv, det er jo, at det er tidligere fjender, som bliver venner i de her dage. Det her, det er fra i tirsdags. Det vi ser, det er et billede af en underskrivelsesceremoni, og det har ikke fyldt så meget i de danske medier. Men det er i Washington, og Trump, han har igen været med til at gøre en forskel i Israel. Midt i en valgkamp, og også midt i meget turbulent intern amerikansk uro. Og til venstre på billedet, der ser I Bahrains udenrigsminister, Abdul Latif al-Sanaini. Og ved siden af, der ser vi Israels premierminister Netanyahu som nummer to, og nummer tre uden dokument i hånden er altså Trump. Og til højre, der står emiraternes udenrigsminister, der hedder Abdullah bin Zayed. Men de havde altså en ceremoni i tirsdag, som på verdenshistorisk plan jo er helt fantastisk. Men som jo altså ikke har fyldt så meget i de danske medier. Og det landene her har udtalt, det er, at vi ønsker et tættere samarbejde med Israel på alle niveauer, men især omkring landbrug og turisme. Vi tror, vi kan lære noget af Israel. Og det vi ser, det er altså et nybrud i den arabiske verden. Noget nyt er på vej, som ikke kan gennemskue konsekvenserne af. Det, som vi tidligere kender som den arabiske liga med 22 lande, som har stået sammen mod Israel, det mønster det slut. Og ammen for det. Og den arabiske liga, man beskriver den nu som tandløs. Den har altså ikke nogen funktion mere i forhold til at kunne betyde noget. Og flere jagter har beskrevet det som et jordskælv i den arabiske verden. Det, der sker lige nu. Egypten og Jordan, det var de første arabiske lande, som optog diplomatiske forbindelser til Israel og genoptog samarbejdet. Og mange venter lige nu på, at Saudi-Arabien faktisk vil gøre det samme. Ligesom at Sudan, Oman og Marokko også nævnes. Palæstinenserne, de rasende over det her og kalder det forræderi, og især Hamas er meget presset af det. Det, som tidligere har været et forhandlingsargument, at man kunne skabe fred med nogle andre arabiske lande, har Israel nu gjort uden faktisk at føle sig presset til det af palæstinenserne. Saudi-Arabien og Israel især har jo en stor fælles fjende i regionen, det er Iran. Og det er også en af grundene til, at Saudi-Arabien gerne vil tættere på Israel. Og flere af de arabiske lande her, og også andre, de nævner faktisk direkte, vi oplever ikke, at palæstinenserne i virkeligheden ønsker fred. Det er jo en tragedie for folket, for palæstinenserne selv, men det er jo deres ledere, der simpelthen er så dårlige ledere. Og man kan håbe, at det får også for konsekvenser. Jeg vil også nævne her, at faktisk så har 162 af FN's 193 lande nu anerkendt Israel. Og det skal vi også glæde os over. Og der er flere lande, der bliver fået til der. Så flere og flere lande, selv i FN-regi, er på venskabelig fod med Israel. I ved også, at USA for et stykke tid siden valgte at flytte sin ambassade til Jerusalem, og det gav jo et ekko i verden. Og man tænkte, nu kommer der meget uro. Det kom der jo faktisk ikke. Og efterfølgende så er der en hel stribe lande, som også er annonceret, at vi vil også flytte vores ambassade. Det er Serbien, det er Kosovo, det er Armenien, det er Georgien, det er Rwanda og Uganda. Så hvis vi skal løfte lidt op, så kan vi sige, det traditionelle landkort, vi plejer at kigge på, det traditionelle landskab, og de her kendte alliancer i Mellemøsten, de er faktisk i opbrud. Der sker nye ting, som vi skal glæde os over. Og tak for, fordi at de her ting, det er faktisk det Israels velsignelse, og det peger mod Israel som en mere central aktør i området. Jeg vil nævne et par eksempler på, hvor er det, vi ser,
at israelske opfindelser har velsignet og velsigner verden lige nu. Og det sker jo vel at mærke samtidig med, at vi har de her besværligheder med regeringen og store politiske forhandlinger og mønstre, der ændrer sig, og corona og så videre. Der sker altså nogle ting samtidigt. Og det kan være svært for os at forstå, men det er jo alligevel fantastisk, synes jeg. En af tingene, I ser billeder her, det er nogle israeler, der er taget til Afrika. Og det, de hjælper afrikanere med, nogle fattige afrikanske lande her, er at få vand. De hjælper med at lave brøndboringer, som I kan se. Og så hjælper de med det, som israeler har opfundet, som man kalder drypvanding. Og man har lavet det med nogle systemer i forhold til det at brønde, så det ikke er tyngdekraft, der gør det. Undskyld, det er tyngdekraft, men ikke vandtryk, der gør det. Så at vandet får lov at strømme ud, og så strømmer det ud de her slanger, og så har man fundet den optimale måde at vande på. Og det er faktisk ikke, som vi nogle gange kan have lyst til, en stor vandkande eller en stor vandkanon, men det er at lade det dryppe. Og vi ser det, når jeg har været i Israel, hvis jeg har været der, hvordan de her slanger ligger alle vegne. Og det system har også spredt sig til flere andre steder i verden. 70% af vandforbrug i verden, det går til vanding. Det er jo meget. Og derfor er det vigtigt, at det fungerer godt. Og der er Israel altså i front omkring, hvordan kan vi optimere det her. Det vi også ser, det er, at førende israelske virksomheder, de skriver forskningsaftaler med universiteter i Israel. Så det er sikkert et område, hvor man tænker, nu kan vi det, så vi videre. Men man bliver ved med at optimere, man bliver ved med at gøre det bedre. Vand, det giver liv. En anden opfindelse, jeg har lyst til at nævne, det er det, der hedder Grain Pro. Og det betyder beskyttelse af fødevarer. Man bruger noget andet til korn. En tredjedel af de fødevarer, vi producerer i verden globalt til forbrug, det går tabt eller spildt. Det er jo helt vildt. En tredjedel af de varer, vi har produceret for at sende et andet sted hen i verden, det går til spilde. Israel har opfundet de her egentlig store poser. Og det, de kan, de her poser, det er, at de kan holde luft og vand ude på samme tid. Og lige nu så er der altså over 100 lande, som bruger dem. Og det er både i Afrika, Latinamerika, Mellemøsten og Fjernøsten. Og det typiske problemer i forhold til fødevarerne, det er udtørring, svampeangreb og skadedyr og andre dyr. Og der har israelske firmaer altså opfundet de her poser, som på en særlig måde kan bevare maden, så vi kan få reduceret den her tredjedel til et meget lavere tal for at beskytte maden. Det, der hedder biofeed, det er sådan den lille pose, I kan se, der hænger der på planten. Det er en lille pose, som indfanger naturligt med naturlig gift fluer, som ellers er ødelæggende. Og den pose her, den bruger man især der, hvor der er mangoer. Der er mangoer i Israel, men der er der også mange andre lande. Og det er faktisk levebrød for mange landmænd i andre dele af verden. Det er jo ikke en stor vare i Danmark, men for store dele af verden er mangoer helt centralt. Og de her små fluer, der kommer, de ødelægger både mango, men også andre afgrøder og frugt. Og så har man så opfundet i Israel den her biofeed-pose, som uden gift, men naturligt indfanger de her fluer og sørger for, at fødevarerne de får lov at blive store og voksne og modne og hænge på træerne og kan blive solgt. Og helt naturligt har man så lavet den her pose, som kan reducere antallet af fluer mellem 88% og 95%. Så at fødevarerne kan få lov at vokse, og de her bønder, både rige og fattige, kan få lov at have deres afgrøder i fred. Som jeg nævnte, så er der mange lande, der gerne vil samarbejde med Israel omkring landbrug. Og en del af jer kan jo huske og hørt om, hvordan var det, da Israel startede her i 48 i den omgang. Det var jo ikke et frugtbart land, men det blev det. Og det blev det så meget, så Israel er førende inden for en lang række landbrugsteknikprodukter. En af tingene er det, der hedder AgriTask, og også det, der hedder Agrologic. Og det, man kan her, det er, at man har præcisionslandbrug, man bruger dataindsamling og analyse, hvor man indsamler billeder, hvor man kombinerer vejrstationer, nogle sensorer, man lægger i marken, kvaliteten af jorden og vand, og så de afgrøder, man har. Og så ser man, hvordan kan vi optimalt passe vores afgrøder lige nu. Og I ser billedet her på en skærm, hvor man har en iPad til hjælp.
Og det, der var specielt, det var, at tidligere så kunne man lave sådan en test, og det gjorde man manuelt hver 10. dag. Og det er klart, så der sker noget de 10 dage, men nu her med det her system, så kan man faktisk gøre det på mindre end hver time. Kan man måle, hvordan går det på marken nu? Hvad skal vi så? Skal vi ændre noget? Skal vi tilsætte noget? Er det tid for at høste? Er det tid for at vande? Og hvad gør vi? Og så har man det her Agrologic-system, som hjælper med det, som vi kalder importregler. Alt den her administration, som kan jo dræbe meget virkelyst. Og det kender vi også fra Danmark, hvis vi har lyst til at starte noget op. Hold fast, hvor er der mange regler. Og det kan også være selvfølgelig en beskyttelse mod andre dårligdomme, men det er besværligt. Men det her system, det hjælper med at kigge på kalender, med tjeklister, med handelsmuligheder, og hvor kan man få mest for pengene. Og det bruges nu af 50% af israelske landmænd, og det er et system, som også bliver eksporteret til andre lande, så man kan optimere sit landbrug og gøre det moderne og bæredygtigt. En anden israelsk opfindelse er det, der hedder, man kan næsten ikke se det måske, men der er faktisk en lille plastikbakke hernede på billedet. Den hedder Talja. Og det, der er fantastisk ved den, det er, at afgrøden er i midten, og den er lavet sådan af genanvendelig plast, den her bakke. Men den indsamler dug, og den beskytter mod sol- og temperatursving, den reducerer vandingsbehov med 50%, og den sørger for, at man skal bruge mindre gødning. Når det så regner, så samler den også vandet hen, så den er 27 gange mere effektiv, end hvis den ikke var der. Og så sørger den også for, at der ikke er ukrudt. Og det er igen sådan en bakke, man bruger i landbrug og ved planter og ved andre ting, som også er eksporteret til hele verden. Jo på sin vis en blanding af banal og genial, kunne vi sige. Israelske køer, de yder helt usædvanligt meget. Og man har nogle systemer, man har udviklet i Israel, hvor man overvåger besætningen med fodring, med ensartet maltning og eftermaltning. Og det er et system, som er så effektivt, som man i de seneste 10 år har eksporteret det til mange asiatiske lande især. Både Vietnam og Kina har investeret en masse i det her. Og man investerer altså i israelsk malkudstyr. Og det er som om, vi får sådan et ekko fra fortiden, noget med landet, der skal flyde med mælk og honning. Og der er altså en velsignelse over Israel i det her, der gør, at andre lande spørger, hvordan er det, I gør? Og de spørger jo, mange lande spørger jo mere Israel, som er et nyt landbrugsland, end Danmark, som er et gammelt landbrugsland. Selvom vi også er gode til det i Danmark. Et lidt nyt marked, som vi ser, det er inden for fisk og skaldyr. Der er i verden en årlig vækst på 6% i stigende efterspørgsel omkring fisk og skaldyr. Og derfor er der så stort marked for det. Og vi har en hel stribe israelske firmaer, som arbejder med, hvordan man laver effektivt opdræt. Og jer, som ved lidt om det, ved, at det handler både om iltniveau, men også om at sikre et lille økologisk fodaftryk, men også overvågning af vandkulturen. Hvordan kan vi gøre det bedst, både for fiskene og for naturen omkring, så det ikke bliver et farligt svineri, men tværtimod et sundt havmiljø og et sundt vandmiljø uden brug af antibiotika. Og man har eksporteret det her også. Et firma, der hedder Aquamarauf. De arbejder pt. Med kunder 50 steder i verden for at hjælpe med at skaffe bæredygtige bedrifter. Selv Norge og Canada importerer israelske systemer, og det er jo lande, som har kæmpe erfaring med dambrug og lave fiskeopdræt på den her måde. Men selv derfra fra Norge og Canada, så spørger de i Israel, hvordan er det, I gør med jeres opdræt? Det er jo så effektivt og så godt. En anden ting, som man lykkes med i høj grad i Israel, det er frøavl. Frøavl, det har været en specialitet i staten Israel siden begyndelsen i 48. Og vi kender jo også mange af Jesu lidelser og fortællinger om netop det her med frø. Det betyder noget særligt i Israel. Hvad er det, vi planter? Hvordan går det? Hvor lægger vi frøet? Israelske forskere, de har udarbejdet mange typer af frø, både som er næringsrige og højtydende og smagfulde og modstandsdygtige over for tørke og sygdom. Og man har også udviklet nye sorter inden for frugt og grøntsager. For eksempel det, vi kender som cherrytomaten er fra Israel. Men et af nybrudene, det er en ny sort af det, vi kender som sesamfrø. Det globale
sesamfrø, det er på 9 milliarder US dollars årligt. Så det er et kæmpe marked, man har her. Og man har altså fundet en måde, hvordan man får den perfekte konsistens i sesamfrøet, så det kan høstes. Lidt hårdere frø har man udviklet, så det kan høstes med en maskine i stedet for med håndkraft. Og samtidig så har man forbedret det, man kalder ernæringsprofilen, så det er lidt sundere og lidt bedre. Der er lidt mere calcium og jern i. Og så hjælper det simpelthen bønder til at få en bedre høst. Og så har man også en masse række andre områder, hvor man hjælper med frøet. Igen er der det her med holdbarheden, opbevaring og friskhed af frugt og grøntsager. Det kender vi også måske hjemmefra. Det kan være en udfordring. Hvordan holder vi de her ting friske? Og det er en global udfordring, både for enkelte lande, men også for eksport og transport. Og der er et israelsk firma, som har udviklet en genanvendelig, genlukkelig lakfilm, som forlænger den her holdbarhed, så at rejsen fra gård til gaffel, den simpelthen kan komme, den øger holdbarheden på den rejse, der er der. Og den film, der bliver lagt over her, som I kan se, det reducerer brugen af plast med 40%. Og så har man altså lavet et system, hvor der samtidig kommer luft ned, som forlænger holdbarheden. Rent teknisk så er det sådan noget, der hedder nanokrystalcellulose, som man fortsat arbejder med, som også har nogle antibakterielle egenskaber. Så det holder sig godt, og så er det samtidig biologisk nedbrydeligt. Så det er ret unikt. Hvad gør man, sagde man i hvert fald tidligere, med en fattig inder? Skal man give ham en fisk, eller skal man lære ham at fiske? Israel har udviklet et koncept og et forløb, hvor man laver intense undervisningsforløb fra fagfolk fra 15 lande. Så en del rejser altså til Israel for at få undervisning, og det man underviser i, det er mejeriteknik. Fornemt. Tak. Mejeriteknik underviser man i, hvordan kan man optimere bedrifter, hvordan kan man tænke markedsøkonomisk, hvordan kan man tænke på fødevaresikkerhed og god miljøpraksis og økologi. Så man har altså store kurser nu i Israel, hvor man underviser andre, som kommer til Israel for at høre om teknik, om landbrug. Og især er der en del afrikanere, som kommer. Og det er lidt specielt i mange steder i Afrika, er det stadig mest kvinderne, som passer markerne. Så man har en del kurser målrettet mod kvinder også, som lærer at passe landbruget for at netop at lære dem at fiske, kunne vi sige, eller lære dem at dyrke landbruget. Energi. Energi er jo mange ting. Hvis vi tænker på det, der hedder fødselsrate, så er der jo god energi i det. Og det at føde. I 2012 så lå fødselsraten i Italien på 1,4. Altså en kvinde har i gennemsnit fået 1,4 barn, og det samme med Tyskland. Men i Israel var det på 2,65. Og det er det højeste af alle, det vi kalder OECD-landene. Og det vi ser som mønster, det er, at i Europa, der får vi det, der hedder aldring. Vi bliver ældre og ældre i Europa. Men Israel er faktisk kendetegnet af ungdom. Og hvis vi skal måle på det, så kan vi sige, at i dag så er halvdelen af alle europæere over 40 år. Og modsat så Israel er halvdelen af befolkningen under 30. Så vi har sådan et modsat mønster i forhold til aldring og ungdom. Vi ved jo også, at Israel er land uden olie, og det gør, at de må tænke innovativt. Og det gør man blandt andet inden for det, der hedder solenergi, og man har en masse forskning i Israel. Og det er jo tankevækkende, at den energi, vi får fra solen, det er 6.000 mere, end vi kan bruge om året, end jorden har brug for. Vi får 6.000 så meget energi fra solen, som vi egentlig bruger på jorden. Så der er rigeligt med solenergi til at forsyne os, hvis vi kunne fange det og formå at omsætte det. Man har en forskning, der er helt i særklasse i Israel inden for en lang række områder. Og det er også derfor, vi har det højeste antal Nobelprisvindere. Og vi har også det højeste antal udgivende forskningsartikler i forhold til andre lande. Økonomisk har Israel trodset
forskellige kriser. Det går så ikke så godt lige nu, kan vi sige, med corona, men man har haft flere perioder, også det vi kalder finanskrisen i 2007 og 2008, hvor det faktisk gik forbavsende godt i Israel i forhold til andre lande. Mange siger, at det virkelige økonomiske mirakel i Israel, det skete fra 1955 til 1972, og der voksede det, der vi kalder BNP, det voksede dobbelt så meget som andre vestlige lande. Og det er altså en periode, hvor man modtog millioner indvandrere og udkæmpede tre krige. Det er det, vi kalder et mirakel, at landet kan vokse økonomisk samtidig. Et par hurtige glimt her. Op i venstre hjørne, der ser I USB-stikket, som mange af jeres brugere kender. Det er jo opfundet Israel. Mobiltelefonen, som er lidt ældre udgave heroppe til højre. Mange af delene, både dengang fra den her tid, men også i nye mobiltelefoner, er opfundet Israel. Det kommunikationssystem, som man brugte ved den seneste Mars-landing for et par år siden, og også udvikle Israel. Hvordan kan vi kommunikere med Mars? Det gjorde man med israelsk udstyr. Billedet nederst til venstre, det er en ung kvinde, som er blevet lam, som går igen med det her system, hun bruger, som hedder ReWalk. Og på fotoet her, så har hun lige ved at afslutte det her London Marathon, og gennemført det med det her israelske system på. Og den lille scanner til højre for neden, den kan man putte over på en fødevare, eller på noget mad, der er produceret, og så kan den fortælle, hvad er der i den her fødevare. Så bliver det koblet til nogle computersystemer, så man kan være sikker på, at man ikke kommer til at spise noget, for eksempel man ikke kan tåle, hvis man er allergiker. Øverst, der har vi et billede også af en israelsk opfindelse. Den første, den hedder Pillcam. Og det betyder egentlig bare en pille, som man kan sluge. Og det, der sker, det er, så giver den præcise oplysninger ned igennem halsen og maven og videre på indersiden af mennesker. Og den kan måle, og den kan filme på samme tid. Og så kan man altså få lavet en undersøgelse bare ved at sluge en lille pille i vores indre systemer. Nederst er der en robothånd, som er opfundet i Israel for folk, som har brug for den hjælp. Og det, der er unikt ved den her, det er, at den kan både føle, man har lavet den, så den kan føle i fingrene, og den kan også bruges finmotorisk. Man kan simpelthen træne den op til at gøre ting, som man ikke har kunnet tidligere med andre mekaniske dele på den her måde. Så vil jeg fortælle en lille smule om Danmark og Israel. I Israel så er vi stadigvæk kendte for vores oktober 43 redning af de danske jøder under krigen. Det er jo meget dejligt at tænke på det, og vi møder stadigvæk taknemmelighed også, når vi har været ude at rejse, dengang man kunne det, flere steder i verden. Men det er altså en jøder i Danmark i dag ved godt, at Danmark hjælper os. Det er blevet nævnt her også i sidste omgang med i forbindelse med omskæringsdebatten i flere omgange. Tak Danmark, fordi I hjælper os. Vi er stadigvæk taknemmelige for det. Vi ved også, at især i 70'erne og 80'erne, og også i 90'erne, så var mange danskere, der rejste til kibbutzer. Kibbutzlandskabet ser lidt anderledes ud i dag i Israel, så der er jo ikke så mange, der gør det mere. Men man har i Danmark et samarbejde med Israel på flere områder. En af dem, som har arbejdet meget for det her og for en ændring i Danmarks udenrigspolitik omkring det, det er Anders Samuelsen, som var udenrigsminister for et par år siden. Og han gik blandt andet ind i det her, at når, jeg skal læse her, Danmark vil i den igangværende samling i FN's menneskerettighedsråd stemme nej til samtlige resolutioner, som bare er ensidigt imod Israel. Med andre ord, Danmark vil bakke op om Israel. Han siger, det er helt uacceptabelt, når Israel som det eneste land i verden er mål for en selvstændig dagsordenpunkt på rådets dagsorden. Man skal selvfølgelig kunne kritisere Israel, men det skal gøres på lige fod med andre lande. Bare at vi skal være der, er jo tragisk, men det, at han går imod det, er jo fantastisk. Og det står stadigvæk på vores udenrigsministeriets hjemmeside, og vi kan se det og konstatere det. Man har simpelthen fulgt op på den praksis fra dansk side at bakke Israel op på en måde, som vi ikke har set tidligere. Så det er glædeligt og noget at takke for. Vi har i 4 år haft et innovationscenter i Tel Aviv, og man kan abonnere og få nyheder, hvis man har lyst til at læse det, men man har en masse dansk-israelsk samarbejde omkring medicin.
det er at starte nye virksomheder om grøn teknologi og IT. Og de udtaler sådan her: i Israel er den nyeste forskning og teknologi smeltet sammen med en frygtløs iværksætterkultur. Her er adgang til uovertrufne ingeniør- og datatalenter, og her er adgang til mere investeringskapital per indbygger end i noget andet land i verden. Og grunden til, at de nævner det, de siger det i et politikersprog, men de siger, vi tror, det kan gavne Danmark, det kan være godt for Danmark til at samarbejde, og i virkeligheden så er det jo en velsignelse, man søger fra Israel. Og det kan vi takke for. Og den her iværksættersucces, den bruger man. Israel har en helt unik måde at koble uddannelse og udvikling på. Det er som om, at de har bundet det sammen, det at gøre sig dygtigere til noget, og så det til at få det til at blive til noget. Og det er jo nogle ting, som kan være svært i Vesten, men også i Danmark. Det er fint nok at få måske en uddannelse inden for noget teknisk eller på universitet, men hvordan får vi det til at blive til noget i praksis? Der er israeler helt fantastisk. Og den måde, man arbejder på med at få studerende til at omsætte viden til opfindelser og firmaer og nye firmaer, der har Israel været en magnet for mange andre lande og store firmaer. Og I kan måske se logoerne her fra det, der hedder Leo Pharma og fra Mærsk. De har begge lavet nogle virksomheder også i Israel, hvor man siger, at vi skal tættere på det israelske, for det kan gavne det danske. Vi ønsker det her samarbejde. Vi vil gerne gøre hinanden gode, og vi vil gerne have udviklingsafdelinger i Israel, fordi de er så dygtige til det. Israel i dag er præget af mange ting, som vi har nævnt, som vi har set på. En af de ting, som vi bliver nødt til at blive ved med at undervise i, det er, hvad var det, der skete under Holocaust? Vi bliver nødt til at have historien med. Vi bliver nødt til at forstå, hvad er det for et land, vi har med at gøre. I en nylig undersøgelse i USA, så har man spurgt ind til i 50 forskellige stater, hvad er det, I ved og kender til omkring antisemitisme og antisionisme? I USA, der svarede 63%, at de ikke vidste, at 6 millioner jøder var døde under 2. verdenskrig. 36%, de mente, at det var 2 millioner eller færre. Og 48%, altså halvdelen cirka, kunne ikke svare på, hvad var det for nogle ghettoer eller kz-lejre, som blev brugt. Og det er altså selvom der var over 40.000 lejre under 2. verdenskrig. Så den der historieløsheden er en fare i sig selv og med til at skabe, eller kan være med til at skabe en antisemitisme. Så der er brug for undervisning både i Danmark og i resten af verden omkring, hvad er det, jøderne er gået igennem? Hvad er det for et folk? Hvad er det for et land? Det vi har brug for på skoleniveau, og vi har brug for det i kirken. Vi skal blive ved med at forstå, hvad er det for et land, vi har med at gøre her. Israel er jo presset på mange måder. Vi har Hamas fra syd, vi har Hezbollah fra nord, vi har Iran som atommagt. Vi har det her lille land arealmæssigt, som vi hørte, på størrelse med Jylland i forhold til området. Og Israel vil altså ikke rykke sig for det. Vi har et demokrati, hvor vi kan sige, at antallet af partier, som jeg nævnte, jo er et pres i sig selv med så forskellige interesser. Og selv her under jo vigtige coronaforhandlinger, så har nogle af partierne presset den israelske regering til at slække en lille smule på nogle detaljer. Så har de et missilskjold, som bliver brugt ofte. Så sent som den her uge har jeg set billedet af det, at Israel bliver beskudt, og så har de altså et missilskjold, hvor det handler om, at nogle andre missiler hurtigst muligt skyder op. For 1,5 år siden, så var vi i Israel med vores 3 store drenge, og så løb de på en strand og spillede fodbold sammen med en israeler. Det var en ung mand på 23, han havde fri, og så spurgte de ham, hvad plejer du at lave? Og de fortalte, hvad de lavede, og så spurgte de ham, hvad laver du så? Jamen, jeg styrer det her missilskjold. 23 år, og så er en sergeant, en israelsk her, og har ansvar for at ramme de her missiler. Det er jo en israelsk virkelighed, som kan være svært for en dansker at forstå. Både det at være så ung og have det ansvar, men også at leve i den virkelighed, og være et land, der er så presset. Og så skulle sørge for den beskyttelse af så mange mennesker.
Det vi også ser, det er jo, at der er en vækst i messianske menigheder, og det er jo en stor glæde, og det er fantastisk. Vi har sågar mødt ortodokse jøder, som spørger, eller som siger, at når Messias kommer, så vil vi spørge, om det er første gang, han er her, eller han har været her før. Og det er også fantastisk. Og så er der lige en lidt blandet slide her. Tre små historier, som også er aktuelle. Det ene er, at vi har et af de største firmaer i Danmark i forhold til at lave undervisningsmateriale til folkeskolen, og det er til 8. og 9. klasser. Vi har et firma, der hedder Alinea, og det vi kan se, det er, at det seneste, de har skrevet om Israel og Mellemøsten, det er simpelthen helt urimeligt. Der er fyldt med faktuelle fejl. Det sætter Israel i et urimeligt lys. Der er ingen kritik på nogen måde af Hamas eller det palæstinensiske selvstyre. Og med andre ord, så er det jo materiale, som er fuldstændig uegnet til at undervise i. Det er både faktuelt forkert, og det er ensidigt pro-palæstinensisk og anti-israelsk. Og det har vi altså, skal vi bare vide, i 2020 i Danmark, som folkeskoleundervisningsmateriale. Det andet eksempel, det er fra 14. september, altså her for nylig, hvor at man i det palæstinensiske selvstyre, der hylder man jo mordere og terrorister. Man giver stadigvæk penge til, når terrorister har begået en udåd. Men altså, vi har også israeler jo, som gør dumme ting, og det seneste eksempel her er en israelsk jøde, som blev fundet skyldig i et angreb på en palæstinensisk familie, og det, der sker, det er, at han får altså 3 gange livstid for det. Og det siger jo også noget om forskel på en retsstat og en terrorstat. Man bliver straffet i Israel, når man gør noget forkert. Det, jeg også vil nævne, det er, at i sommers, så har man faktisk fra nogle af de her palæstinensiske selvstyrebanker ændret en lille smule praksis. Der er nu 4 banker, som har sagt nej til at betale terrorister. Og det er jo glædeligt. Så der sker også nogle gode ting. De har så fundet ud af i PLO og Fatah, hvordan man kan omdirigere nogle penge. Men altså selve bankerne er begyndt at være opmærksom på det, og det er helt nyt, at de overhovedet gør det. De siger, at vi vil ikke betale penge til terroristerne. Og det, jeg vil slutte med her, det er at læse de her vers fra 1. Mosebog. For vi ved, at der er storpolitik, der er politiske meninger, der er stærke ledere, der er idéer, der er uro, der er innovation, der er opfindelser. Men så er der også noget, der er endnu vigtigere, som står bag ved det her, og det er løfterne, vi har. Og det, der er fantastisk, det er, at vi kan se, når det bliver opfyldt i det, der sker i nutiden, i den tid, vi får lov at være med til. Herren sagde til Abraham, forlad dit land og din slægt og din fars hus, og drag til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og dem, der forbander dig, vil jeg forbande. I dig skal alle jordens slægter velsignes. Det får vi lov at være vidne til i dag. Amen for det.